Ja, så jeg tænkte på, at jeg vil lave det her live, så jeg filmer det her fredag formiddag, for jeg synes, det ville være sjovt ligesom at lave sådan en lille hilsen til jer, så jeg vil gerne sige tak og godt nytår, og tak fordi I gad være med til den lille konkurrence her. Det har virkelig været sjovt, altså det har virkelig varmet mig at se alle de billeder og videoklip, virkelig fornøjelse. Så, tusind tak, nu skal vi høre, der er 48 personer, der deltager. Og nogle har set et billede, nogle har sendt 30 billeder, og nogle har sendt en videofilm. Alt i alt så har jeg lavet 186 lodder. Og det har jeg skrevet op her, med navn og e-mail og så lodderne. Og lodderne har så taget sådan her på nede min gamle høje hat, og det er sådan et tal her. Okay? Og så klippet sammen og lagt det her ned over høje hat. Jeg vil lige sige, den her høje hat, det var en, min svigerforældre blev gift i 1937. Og da jeg få år efter blev accepteret af familien, det var gang 40, altså kan man heller ikke, så fik jeg den her. Og så har jeg misset den siden, og brugt den på gaden, og nu er den her i mit tryllestudie. Nå, men hernede, der ligger der altså 186 lodder. Lad os se, hvem der vinder. Tryllestaven, rode rundt. Og jeg vil sige, der er ingenting i hænderne. Hernede der ligger altså lodsedler, som kan betyde, at jeg kan komme hen hvor som helst i landet. Lad os se, hvad der sker. Tralalala. Vi har et nummer, så zoomer vi indad, det er nummer, hvad står der her, 128 har vundet. Lad os kigge på det der, 128, det er Charlotte fra Dupont Flytning. Charlotte Holmstrøm, du er en heldig vinder af Trulsø. Tillykke. Du kan bare ringe eller mail, så finder vi på noget, og du kan bruge det som du har lyst til. Altså, jeg kan komme og undervise i tutorial, ikke? Du kan se, at nogen hernede underviser, og jeg kan undervise, jeg kan komme dine børns skoleoptræde til privatfest, firmafest. Du bestemmer. Charlotte, du er en heldig vinder. Og til andre vil sige, tak fordi I gad med.